det er for noget endnu. Jeg håber, det er en god havørred. Så kan du bare tage. Og du har startet den, ikke også? Ja, det er kører bare. Det er rart at have sådan en lang vinter. Ja. Og vi har set noget af vand. Det er så vigtigt. Ja, det gør nok. Jeg kan ikke se, om det er en havørred endnu. Det er det desværre ikke. Det tror jeg heller ikke på. En rimelig fisk, jo. Ja. Jeg nåede lige at se halen der. Det ser ud som en laks. Ja. Jeg ved, hvad det gør det nu. Ja. Ja, der sker der lidt inden sæsonen den er over. Ja. Det var da en fin afslutning at få. Du må ellers tage bilforhandler med det er guden med os der. Skal jeg have ham med? Nå, skal vi ikke kigge til dyr? Ja. Ikke bare sådan ned i bag, ikke? Ja, det er en god fisk. For pokker, den er god nu. Den er rimelig. Så får jeg en god film af det, er dejligt. Ja. Så det skal jeg tage ind, men det gør jeg her. Det er godt til ham med Brunnermand, han har haft hans kørt til at gå her hele sommer også. Ja. De drejer godt ned. De laver nogle gode passager for jer. Ja, det gør de. Kan du bare sige, at det er mig, der har fanget dem? Jeg har selvfølgelig ingen fisk for det. Nej, det går ikke. De skal holde til regler. Ja, det er vi nødt til jo. De håber, en havoverlever. Ja. Har du stang med også, og det der? Jeg skal lidt længere tilbage jo. Mange der er net. Nej, jeg bruger aldrig net. Nå. Men vi vil også godt have bølgerne med ude i vandet. Det er lidt svært at få det hele med. Det er en rigtig god fisk. Det er nok med den, at de gav vand dengang, vi var der. Ja, det er der ingen tvivl om. Det er en flot fisk. Ja. Jeg kan ikke blive mere pres på, end jeg gør nu. Nej. Og bare en af, så. Og så springer og snører. Hold da kæft. Skal jeg lige prøve at gå lidt tættere på, så jeg kan få et nærbillede af fisken? Jeg kan ikke sige det, jeg kan ikke. Hvad? Jeg kan ikke trække den mere. Jeg må nok se at tage det. Hold da op. Ja, det er en flot fisk. Ja. Nu kan jeg overtage kamera, så kan du lige tage den og genudsætte den. Prøv lige at give mig et kamera. Hvorfor skal jeg... Det skal du have æren af. Nej, det er Jo. du. Nu tager du bare lige og genudsætter den. Jeg har krogløsner her. Så tager jeg bare lige den der væk. Nå, du har din egen måde. Og vi ved så nogenlunde. Den er cirka 90, den der ved Skyå. Det er en laks, ikke? Og det er ikke en havørred.
den her? Ja, det kan vi godt gøre. Du bare sætte dig ned der, så... Det er noget, det der er lagt, der har været. Den har en ordentlig krogstyre der, hva'? Ja, ja. Krog. Ja, den har en, altså en... Ja, den der krog, der ser under. Ja, ja. Den er findeklippet i øvrigt. Hvorhenne? Ja. Ja, det er godt, du opdagede det. Skal lige have det skrevet ind. Kan du se det under, du har med at gøre det. Når den er findeklippet, hvad er det så? Det er de klipperne fra små af Arbo DCV. Nå, der lige foran de tommeltot der. Så kan de se, ja, her bag. Den der lille hal, eller? Ja. Og nogle er klippet under bu, så kan de se, hvor de kommer fra. Er den ved at være der, Biver? Jeg kan bare ikke slippe den endnu. Der var han. Så stak han ned. Tak for hjælp. Du blev ikke mål, vel? Jo, han gjorde det. Han blev Tillykke. Han har da været i. Han har da solet helt fuld af vand nu.